Jamen, så er vi i gang med at skifte kobling på den her fine Yaris, og det var vist lige ved at være på tide at få skiftet den. Så prøv lige at se her engang, hvor den er ved at være brugt op. Der er simpelthen intet belægning tilbage på den ene side, og tykkelsen er helt væk på den. Vi kan godt se forskellen på en ny og en gammel. Så skal du også have skiftet kobling eller lavet et eller andet på din bil, så ring til mig på 93 900 654, så klarer jeg det.